Nemlig. For hver måde langsomt, så stiller du en lille smule ud af, så du tænker lidt kontraverset på en. Rigtig, så kan du til at tage din højre sjæl. Ja. Stiller den lidt til højre i nakken, så er det, når du bliver bærm. Ja, det er godt. Nemlig bare, du flytter sig der på din sjæl. Tydeligt. Ja, rigtig. Holder den trav frem i. Og så er du lige spænder op der i nakken, så du bare videre. Det er ved med at flytte ind i højre side. Ja. Godt. Kom bare en gang mere. Ja. Rigtig. Lige tilbage. Sådan. Ja, det går ikke falder mere frem. Ikke længere ned med næsen. Ja, men kan holde sjælen på. Ja, tænk på, at du retter den på sjælen, i stedet for at gøre det for meget for hånden. Sådan. Lige ned med næsen. Godt. Så skubber den frem der, når du dykker ned, ikke også? Kravler under. Sådan der. Ja. Godt. Ja, nemlig det er i orden. Ja, rigtig bare flytter.
igen, Benny. Ja. Rigtig, rigtig. Bare høje sikken, høje sikken. Sådan. Og på igen. Lige præcis. Så lige tilbage. Ja. Skubber videre. Sådan. Hele tiden, så du den bliver ved med at trække den over ryggen, ikke? Uden at den også falder på næsen. Skal bære sig selv der. Ja. Godt. Lige præcis. Ikke dybere. Og energi ind igen. Ja. Rigtig. Godt. Sådan, så du får lidt på brug, så kan du lige skubbe dig lidt frem. Så skal vi gøre. Nå, ved du hvad, vi kan da tage en længere bisk med, du. Ja, det skulle jeg have gjort, men det er den lange bisk. Jeg synes ikke, jeg kan styre. Hold lidt nu her. Ja, de andre her har ikke forstoppet den, og i dag vil den ikke gå. Ved du hvad, det er bare for mig, som jeg ved, det er bare for mig. Jeg vil lige tage den store bisk. Ja. Nu får jeg frem igen. Rigtig, bare blive ved det, blive ved det, blive ved det. Sådan. Ikke falde ned fra. Ja. Rigtig, du bliver der tilbage. Ikke trækker med ned. Sådan. Så vil du for din højre skæg. Lige for det. Kan du tænke sådan en lille smule overtræt rundt her på voldsen? Simpelthen for at få rettet ned i den højre side. Ja. Lige for det. Du kan næsten mærke, at du går ned lidt ned i hånden en gang imellem, ikke? Jo, men det værre den anden vej. Ja. Men man skal lige ikke det, lige den højre side, den smutter også. Så vender du her der, ud til 8-tal. Ja, ud
højre. Og så drejer du den til højre. Nemlig drej til højre. Rigtig, men der tænker du på. Nemlig drej til højre, tænk fremad. Sådan. Uden at du bliver smidt for umulig hånd. Rigtig, og spiller, og spiller, og spiller. Ja, rigtig, spiller du til venstre. Sådan, du følger hånd, og spiller, og spiller. Ja, bare spiller bedre. Ja, okay. Godt. Nemlig. Rigtig, Sabrina. Og igen. Hvis du kommer til at følge hånden, i stedet for at spænde imod hånden, ikke? Godt, så spænder du til højre. Rigtig. Lige præcis på den ind til højre. Godt. Højre skænkel på. Lige præcis. Godt. Og hold bare fordi der på volden en gang, den der lille volde. Rigtig, og skubber til med højre skænkel, som egentlig nemlig. Og så den trip om blivet med at blive i bøjningen. Så skub videre, skub videre, skub videre, rigtigt, skubber videre, nemlig, skub videre, ja, sådan, nemlig, rigtigt, så du følger din hånd, ikke også, du skal ikke være sådan, når du tager i tøjet, og så spænder den modsatte vej, ikke også, rigtigt, fordi så kommer den ikke til at skride hen over ryggen, den er nemlig for stiv, ikke også, når du går ned, og du skal bare skride dig lige ud på den, men derfor bliver du nødt til at ind og lidt fat i den der, hvor du synes, det er svært, ja, rigtigt. Lige præcis. Du har hele tiden fået lavet lidt de der omstillinger, så du følger hånden og skrider videre hen over ryggen, ikke? Fordi når du smider nakken op, så er den helt stiv i ryggen. Ja! Sådan! Der! Det er bedre. Rigtigt. Sådan. Og hånden er lige enig. Nemlig. Det er rigtig noget, Sabrina. Lige præcis. Du vender den nemlig bare, når det er. Sådan. Og tjek. Kom. Skridt. Skridt. Ja, og du skridter. Højre skænkel, højre skænkel. Ja, bak til med højre. Sådan, flytter dem der på din højre. Godt. Lige præcis. Rigtigt. Nemlig. Og det er jo ikke noget, der er hårdt for hesten, det der. Det kan du altså sagtens ligge og øve en masse. Du ligger og vender din der hele tiden, ikke? Rigtigt, for det er også med til at få til at lytte lidt mere på dig. Ja, og skridter. Kom. Så vender du hen til højre. Super. Den skal da klart bedre til venstre, end du gør til højre. Yeah.
åbenbart der loppen her igen til højre. Ja. Rigtigt. Ja, ja. Rigtigt. Og vender. Og vender. Ja. Sådan. Lige præcis. Det er godt, springer. Rigtigt. Lige præcis. Ikke løbe afsted der. Nemlig slipper bare på sjælvold. Sådan. Nydeligt. Ja. Rigtigt. Det er lige hjælpe den lidt ind i balancen der, ikke? Så er den venstre hånd ikke kommer til at køre en lille smule i takten der. Ja. Den bliver bare ved. Nydeligt. Det er der brug på. Godt. Godt. Sådan. Herned. Nemlig. Ja, ja. Bliv tilbage. Bliv tilbage selv. Rigtigt. Ja. Du laver overgang til trav. Rigtigt. Bliver i bøjningen der. Nydeligt. Det var fint, Marie. Rigtigt. Og hold trav. Hold trav. Hold trav. Ja. Lige præcis. Fordi den må heller ikke gå under tempo, vel? Det er sådan ikke ærligt igennem. Rigtigt. Fasset. Ja, det gør ikke noget. Så bliver ved. Så tænker videre. Kom. Rigtigt. Så lige ret diagonal. Og lidt frem i travlen igen. Og lige så stille. Der. Ja. Sådan. Godt, Sofrida. Nemlig bliver tilbage. Ja. Rigtigt. Rigtigt godt. Trakserer du bolden? Jo. Lige præcis. Jamen, så bliver du lidt i den højre side hen over midten. Rigtigt. Tænk videre. Tænk videre. Ja. Godt. Tag bare en omgang mere. Ikke fald med fra! Ikke fald med fra! Hold i tavlen! Rigtigt! Ikke fald med fra! Ja, så tænk videre! Ikke fald med fra! Ikke fald med fra! Ja! Der! Ja! Sådan! Godt! Nu vil du chancere bolden! Ikke fald fra! Lige der tilbage! Sådan! Lige på det! Udmærket! Ja! Hold i tavlen i! Godt! Sådan der. Lige for det. Nemlig bliver den. Ja. Nemlig for den vil gerne gå og trække sig lidt til venstre der, ikke? Så sætter den nemlig også bagparten lidt her til venstre. Ja. Sådan. Så må sjælde mig. Han kan lukke her til venstre. Ja. Rigtig. Lige tilbage. Afrejer den lidt. Ja. Godt. Både mærke, Sabrina. Super. Ja. Det gør ikke noget. Det gør ikke noget. Rigtig. Bare ned igen til lort, bare prrrr, puse dem lidt. Rigtig, og flere ben. Ja, kan ikke noget. Kan ikke noget. Hav igen. Sådan. Helt præcis. Bliver tilbage. Bliver tilbage. Og bare galoppen igen. Ja, rigtig. Tænk lidt frem til at springe. Der. Ja, super. Godt. Så cirkelrolle. Ja, flere bære. Godt. Sådan der. Det er nydeligt. Ja, rigtig godt lige ved. Det er godt, Sabrina. Nemlig. Sådan der. Rigtigt, rigtigt. Så kommer ind og finder balancen der. Ja. Godt. Nemlig bliver tilbage. Ja, det er rigtigt. Du må sgu gerne lige kunne mærke nævrulleren der. Den stod lidt imod, ikke? Nej. Nej.